Hej og velkommen til vores webdemo af Nozomi Guardian integration med Fortinet Firewall. Mit navn er Ole Kravvalle, og jeg kommer fra Security OT, og flere af jer har måske allerede mødt mig til vores OT Security Summits og Nozomi User Group møderne. I denne webdemo der vil jeg demonstrere opsætningen af Nozomi Guardian og FortiGate, som der også blev vist til Nozomi User Group seminaret den 19. marts 2026. I setupet der bruger vi en fysisk Guardian, som er den hvide boks, der er nederst i den her stack. Og ovenpå har vi en switch med 2 VLANs. En til OT og en til en DMZ. Ovenpå ligger der en Fortinet 40F, en FortiGate 40F, som vi skal bruge til at demonstrere automatisk oprettelse af access rules på. Til venstre, der ser vi det, der gør det ud for en SCADA-server i Purdue Level 3. Og så til højre, der ser vi en Engineering Workstation i Purdue Level 3.5 i DMZ'en. Begge server har et fileshare, da det vi kommer til at gøre, det er at introducere malware, som netop breder sig via SMB-protokollen til andre server på netværket. Det, som vi kalder DMZ-netværket i den her tegning, er der, hvor vi har managementporten på vores Nozomi og Engineering Workstation eller operatør-PC'en i 192.160.1.33. Så har vi på OT-siden på Purdue Level 3, der har vi introduceret en SCADA-server på 192.160.2.26. Vi skal lige have genbesøgt vores DMZ-zone igen. Der er nogle regler, selvfølgelig i vores firewall, således at vores DMZ kan snakke sammen med vores OT. DMZ'en har i det her eksempel så også internetadgang. Hvis vi tager et kig på Guardian, jamen så ligner det jo det, som vi har tegnet. Jeg har her valgt layoutet af det efter Purdue-modellen, sådan at vi får de røde, jamen det er vores DMZ, og den blå, det er nede i OT-zonen. Så det ligner jo sjovt nok det, som vi har sat op. De ting, jeg kommer til at vise, det er ved at bruge en trin for trin guide, som er leveret af Nozomi. Går man ind på Nozomi og support-siden og søger på firewall integration, så kan man også se de forskellige firewalls, som de nu leverer en vejledning til opsætning. Og vi vælger selvfølgelig en Fortinet. Så det er den guide, jeg følger. Og for at lave REST API, jamen der bruger jeg guiden fra Fortinet. Begge links står her i skærmbilledet lige om et øjeblik. Lad os springe over i vores live demo. Lad os lige tage et kig på vores 2 fysiske server først. Den, der var på venstre side, altså nede i OT-miljøet, har et share. Den har også adgang til shared over på vores Engineering Workstation, og vi kan se, der er hul igennem. Kigger vi på vores Engineering Workstation eller operatør-PC'en, på samme måde, den har også et share, og den kan se shared over på SCADA-serveren også. Så indtil videre fuld fremkommelighed. Vi skal lige over og forberede vores Nozomi og vores FortiGate.
Ved at følge vejledningen inde på FortiGate, så skal vi først, vi tager lige en kig på den her, super simpelt setup. Vi har et OT-interface og et DMZ-interface, og accessreglerne meget simple. Internetadgang til DMZ'en og fremkommelighed imellem DMZ'en og OT-nettet i begge retninger. Så indtil videre er det vigtigt at holde øje med, jamen det her det er de policies, der er i alt. Og det er så her, vi gerne skulle se, at Nosomien begynder at oprette accessregler i forhold til de trusler, som den nu opdager. Vi skal ned under system. Der skal vi først have lavet en admin profile til REST API. Så vi laver en ny profil, som vi kalder REST API admin. Man kan selvfølgelig være doven og slå alt til, men vi kan faktisk nøjes med og så sige, at vi skal kunne lave policies. Og under network, der skal vi også have routing skrivning. Og det har noget at gøre med, hvis ikke vi får de her adgange, jamen udover at oprette reglerne, så vil Nosomien faktisk også kunne fjerne accessreglerne igen, ved at vi clearer dem over på Nosomien. Så det vender vi lige tilbage til lige om et øjeblik. OK til det. Under administrator skal vi have oprettet en ny administrator, og det er så en REST API. Vi skal give den et eller andet friendly name. Det er egentlig ikke den, vi skal bruge. Det er den her token, vi skal bruge til det senere. Profilen, jamen det er den REST API admin profil, som jeg netop har lavet. PKI får vi ikke brug for. Her bør man så oprette de IP-adresser eller netværk, som må benytte dem. 192.168.1.2. Det er vores Nozomi host. Så er der i hvert fald meget lille sandsynlighed for, at den kan blive misbrugt. Den her API key eller token, den er det vigtigt, at jeg lige får gemt, fordi den kan jeg ikke slå op igen. Så jeg er lige over i et dokument lige at skrive den ind. Så er vi egentlig færdige over på FortiGaten. Så vi springer over på Guardian. Vi hopper lige først ind. Der er noget, der er meget vigtigt her. Igen, det er en trin for trin guide fra Nozomi docs. Det er meget vigtigt, at jeg lige får den sat i strict og i protection eller protecting. Og det vil så sige, at det her det er ikke noget, man gør på en maskine, før man får en Nozomi-installation, før man er færdig med at få tunet sine regler og få alarmerne clearet. Og ellers så vil der simpelthen komme alt for mange alarmer. Så det er vigtigt, at man lige venter med at gøre det her, til man har et rent miljø, hvor man kan overskue de alarmer, der kommer ind, de alerts, der kommer ind. Men strict og protection skal vi stå i. Og så kan vi så gå over og få fat i firewall integration. Her vælger vi så add, og vi vælger hvilken type det er. Det svarer så lidt overens med den guide, der nu vælger FortiGaten, og det er jo den guide, jeg følger. Adressen på FortiGaten 192.168.1.1. Jeg sætter lige den her på optional, fordi selvom jeg bruger TLS, jamen så er jeg nødt til at gøre det optional. Jeg vil selvfølgelig anbefale, at man får sine SSL-certifikater, får dem udstedt og trusted. Men så længe at jeg i det her testmiljø, at de er self-signed, jamen så er jeg lige nødt til at køre den her som optional. Access token, det er så den token, jeg netop har genereret over på min FortiGate. Og der er ikke nogen. Det er kopieret over fra en tekstfil for lige at undgå, der kommer noget HTML-kode med. Herover i højre side kan jeg så
vælge ting af og på, hvad jeg ønsker at sende over til min firewall. Vi vælger notes blocking lige til at starte med. Vi kan tage links, vi kan tage session kills også. Lad os sige, at med session kills, der vil vi faktisk kunne stoppe angrebet, imens det er i gang. Men i vi kun bruger en FortiGate, jamen så er vi jo nødt til at have det igennem vores router først, for at kunne opdage det, og for at kunne blokke det ved hjælp af en access-regel. Men i et full-blown FortiGate-miljø, eller Fortinet-miljø, hvor man også har FortiSwitches, der vil man faktisk også kunne gå ind og stoppe på den enkelte fysiske port. Det vil sige også, hvis det her det skulle ske imellem layer 2 enheder, altså imellem to enheder, som ikke engang traverserer over routeren. Så er der noget hernede, der også er lidt vigtigt, i hvert fald hvis I tester det i jeres live-miljø. Det er, om I sender policyen som enabled. Det er klart, hvis det bløde aftræk vil jo være at starte med at lade den oprette reglerne, men at de er disabled på firewallen, så kan I i hvert fald ikke komme helt galt afsted. Men man kan selvfølgelig få ryddet op i den, og man må manuelt slette sine regler ind fra FortiGaten, hvis man har lavet nogle problemer. Og jeg gemmer. Og det ser ud som om alt det gik godt. Den viser connected heroppe på adressen. Hvis der er nogle problemer med den, og den viser rødt, så kan det være noget med certifikater eller token, der kan være forkert. Har I nogle problemer med det, så må I jo eventuelt prøve at henvende jer til mig, så se om jeg kan hjælpe, ellers må vi lave en support-sag på det. Vi skal lige genbesøge tegningen. Nu har vi jo så fået lavet forbindelsen imellem vores Guardian og vores FortiGate. Det jeg lige mangler at vise, det er udover de her access rules, vi allerede har konstateret, som fungerer som standard, så vil jeg nu introducere en pakke. Jeg vil har simpelthen en optaget pakke, som vi kan spole ind på Nozomi Guardian. Det den gør, det er, at den siger, jamen der er malware detected. Det er på det IP-nummer, der svarer til vores SCADA-server, vores engineering workstation. Det den så vil gøre, det er, at den vil sende nogle access-regler op til vores firewall, og firewall vil så blokere SMB imellem vores to IP-numre på deres forskellige netværk. WannaCry, det er ikke en, jeg har lige lyst til at komme ind selv ikke i vores demo-miljø, så skulle I få lyst til at låne, så henvend jer eventuelt til Jørgen og jeg, hvis I gerne vil låne den her PCAP-fil, hvor WannaCry den bliver sluppet løs i den virkelige verden. PCAP-filer under traces, jamen jeg har nogle forskellige optagelser her. Der har jeg blandt andet den her WannaCry, som svarer til, der vil så ske det, som vi ser over på tegningen. Jeg skal lige op og så sige, at vi skal bruge de nuværende timestamps, eller så trace timestampet, det er rigtig gammelt. Men ved at fjerne trace timestampet, jamen så vil jeg simpelthen få det som om, at det sker nu og her. Og jeg afspiller skidtet. Jeg kunne lige høre på kassen derovre, den lige gik lidt op i blæseren, så den har i hvert fald travlt med et eller andet. Hvis vi kigger ind på alerts, så har vi sørme en malware. Den siger her noget ransomware, noget WannaCrypt eller WannaCry. Den siger, at det er fra vores SCADA-server, og så mod vores engineering workstation, der har den simpelthen opdaget den her fil.
Vi hopper lige over på FortiGaten og refresher lige en gang. I vores policies, der kan vi så se, der er kommet 4 nye policies. Ruller lige ud til siden, og vi kan se, at det, der er spærret, er kun SMB, altså det vil sige port 445 og 139. Det er så i begge retninger. Men det vil så sige, at RDP, det vil stadigvæk virke. Hvis vi har andre services på serveren, på SCADA-serveren, så vil de fortsat virke. Men SMB mellem netop de her to maskiner, det er der simpelthen en deny-regel på. Lad os lige hoppe over på operater PC'en først. Lad os se, om vi kan tilgå shared. Det hænger noget. Den kan vi ikke tilgå mere. Og hvis jeg går over på SCADA-serveren, som jeg stadigvæk har forbindelse til via ADP, jamen så er det også lukket i den anden retning. Så det vil sige, at den har simpelthen lavet 2 helt specifikke regler, kun mellem de her 2 maskiner, kun SMB. Og det synes jeg er værd at bemærke, at man ikke slukker for sine funktioner inde på SCADA-serveren, hvis det for eksempel er den, som bliver ramt. Det er forhåbentlig ikke den, det går ud over i det virkelige liv, men altså her vil vi simpelthen kunne reagere hurtigere end noget andet menneske, simpelthen ved, at i det opstår, så spærrer den det i firewallen. Og her er den så timet ud over på vores engineering workstation. De regler, der automatisk er oprettet inde på FortiGaten, dem skal I ikke slette herinde. Den har FortiGaten altså hånd- og halsret over. Så hvis jeg går over på Guardian og går egentlig tilbage på det samme sted, hvor jeg har sat firewall-integrationen op, så her under min integration, der kan jeg trykke på udråbstegnet. Og her kan jeg se de nøjagtigt samme 4 regler, som FortiGate har fået oprettet, men altså er sket ved hjælp af REST API'en. Og det vil så sige, jeg får løst problemet, jeg får fjernet virusen, og så er det altså over på Guardian, at vi skal håndtere det. Så vi går over i vores alerts, og vi har vores activity og vores malicious file. Og jeg siger så close, og her er det altså vigtigt, at jeg skal ikke køre det som en change, fordi så vil den ikke reagere på den, hvis den kommer igen. Men jeg vælger den som en incident, og så kan jeg så skrive virus fjernet af mig. Den tænker lidt. Og nu har jeg selvfølgelig clearet alerten over på Nozomin. Hvis jeg kigger i Firewall Integration, så har den ikke registreret nogen policies på FortiGaten her fra Guardian af. Og hvis jeg kigger over på FortiGaten og lige refresher, så er jeg faktisk tilbage til almindelig drift igen. Og det vil så sige, at selvom jeg har fuldstændig åben access-regler, altså alle protokoller, alle services, imellem alle IP-numre på mit OT-net og alle IP-numre på mit DMZ-net, så vil jeg faktisk have en rimelig god bagstopper for, hvis der sker noget ondt. Nu vil jeg lige kaste et par bemærkninger ind. Hvis man har nogle netværk, hvor man siger, dem skulle du i hvert fald ikke røre ved. Hvis vi går over på mine zoner, Zone Configurations, jeg har mine 2 netværk her. Lige nu, der har jeg manuelt været inde og så sige, at DMZ-netværket er strict og protecting, og OT er strict og protecting. Lad os sige, at vi i DMZ'et
at der jævnligt kom nye maskiner, der kom på og af. Det kunne være, at der var en VPN-forbindelse, der kom ind, at der er nogen, der en gang imellem kommer som nye IP-numre, som nye MAC-adresser. Så vil jeg kunne ind og i stedet for at køre den her på strict og protection, jamen så kan jeg sætte den til den her zone alene og sige adaptive learning. Det vil så sige, at jeg får stadigvæk mine alarmer. De kommer stadigvæk i min Nozomi, men den vil ikke oprette reglerne over på Fortinettet. Så det er ikke enten eller. Man kan i stedet for at køre strict og protecting på som default, så kan man gå ind på nogle enkelte net i sine kritiske zoner, og så sige, her vil jeg altså gerne have, at den går ind og laver nogle automatiske regler. Og igen, det her er noget, der skal testes, og det bløde aftræk, som jeg fortalte om tidligere, er jo så også, at i opsætningen af firewall-integrationen, er det så, at vi også kan gå ind og så sige, jamen, policies are sent as enabled, jamen slår jeg den fra, så vil den oprette reglerne på samme måde over i FortiGaten, men reglen vil simpelthen være disabled per default, og så kan jeg gå ind og se, hvad ville der have været sket, hvis den her havde været slået til. Så er vi kommet til lidt bemærkninger fra min side af. Der er i mellemtiden kommet en ny version 26.3, siden jeg lavede videoen. Der er kommet nogle ændringer i, plus Fortinet har lavet nogle ændringer i deres REST-API. Herunder guiden, som jeg brugte til at konfigurere Fortinet integrationen, skal I altså lige bemærke, at den supporterer kun FortiOS version 6.2, 6.4, 7.0, 7.2 og 7.4.9. Og det har noget at gøre med, at Fortinet har ændret integrationen med REST API'en. Så fra version 7.4.5 og op efter, der kan man altså gå ind i FortiGaten og så enable det igen. Der er indtil videre ikke kommet nogen kan man sige, løsning på det fra Nozomis side af. Det jeg regner med, at det kommer relativt hurtigt. Men lige nu, der er det her den eneste måde, I kan gøre det på nyere OS'er. Versionen, som jeg kørte demoen på, var en 7.2, og derfor havde jeg ikke nogen problemer. Jeg er lige ved at opgradere min Nozomi til version 26.3, fordi der er lige et par ændringer, nogle gode ting, som er kommet til. Hvis vi kigger over på vores firewall integration, så er der kommet lidt andre ting, vi kan vælge. Og her vil vi også kunne sige, jamen, lidt mere specifikt, hvad det er, den skal gå ind og blokere også. Og det kan være sådan noget som altså adgang til et share. Det kan være netværksscan. Der er en del ting, vi kan gå ind og slå til. På den anden side, så kan man sige, hvis I ikke slår det til, jamen så ved vi så også, at det bliver undgået, hvis vi for eksempel har nogle ting, som vi ved, der foregår med jævn mellemrum som vi ikke lige kan identificere. Network scans for eksempel, der er nogle PLC-programmeringsværktøjer, samt også nogle PLC'er, som faktisk begynder at lave noget broadcast og noget scan efter nogle naboer. Så der er lige en lille fordel ved at kunne gå ind og segmentere det lidt bedre. Det var alt, hvad jeg lige havde til jer i den her omgang. Jeg håber, det er noget, I kan bruge til noget. Og hvis I har nogle spørgsmål, eller I ønsker, at det er noget, vi skal prøve at se på sammen, så er I velkommen til at kontakte mig eller Jørgen på vores info her på skærmen.